Ja, kom bare. Det er så pigerne, jeg har lukket på. Nu er vi lovfist her. Gå ned. Vi kører lige hurtigt tilbage igen. Sådan, kom nu. Det er ikke stejleren lodret. Det her det ser ikke så godt ud. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har at gøre. Så har vi Freja først. Jamen, jeg filmer, så jeg skal tage jer sammen, hvis jeg er. Freja er pæn i fin stil. Jeg skal lige ned og røre hver gang. Ja, nu er der på vej nedad. Godt, Freja. Så kom nu ned. Går vi op til det andet monster. Hun plover. Ej, det ser godt ud. Så